kan sgu ikke huske, hvor der er det der store fyr, der er her på Langeland, om det er nede ved Kelsen. Ja, nu er vi i Tårs. Det ligger lidt nord for Nakskov på Lolland. Der er en vidunderlig dejlig lille færgerute mellem Tårs og Spodsbjerg. Spodsbjerg, det ligger over på Langeland. Det er en sejltid på 3 kvarter. Og for de, som ikke bryder sig om at køre over Storebæltsbroen, for eksempel, når de skal krydse landstenene, de kunne overveje at køre ned om Langeland og så tage den her lille færge herover og så se alle Lollands lyksaligheder og køre gennem et smukt Sydfyn, inden de måske skal til Jylland. Alle har så pisse travlt altid, og billetten her er jo ikke dyrere end brobis, og når man har kørt over Storebæltsbroen, som jo altid er en smuk åbenbaring, så er der altså noget vidunderligt ved at holde liv i nogle af de gamle færgeruter. Min del af det projekt her, den er gået i retning af det, som jeg selv finder fascinerende ved at bo i Jylland. Jeg er jo københavner, eller nordsjællander i virkeligheden, vil København nok sige. Over i Jylland, der er det lige meget, hvor man kommer fra på Sjælland, så er man bare københavner. Men det, jeg finder fascinerende og interessant ved at bo i Jylland, det er, at der er så dejligt mørkt, og der er så stille, og der er horisont, og der er ikke noget mylder, og der er ikke så meget, der er plads. Der er ro, og der er horisont. Og det her, jeg ligesom ville prøve at tage som udgangspunkt, fordi så tog jeg et udgangspunkt i sådan min personlige glæde ved noget af det, der gør, at jeg ikke lige flytter tilbage fra Jylland til København. Nu har jeg boet i Jylland nogle 30 år, tror jeg. Så jeg bliver nok boende. Ja, mit projekt er i virkeligheden bare... Det har været at skulle lave noget omkring det her, vi kalder uden for myldretid. Og det er jo også at sætte nogle billeder på sådan nogle metafysiske begreber som mørke og stilhed. Og det er så det, jeg prøver. Og det er faktisk meget... Det har været en sjov rejse ind i mørket, fordi mørket er jo noget, vi... Altså, det ligger jo dybest set lige ude foran vores fødder for de fleste af os. Så er der alle dem, der bor i byerne, de har virkelig en mangel på mørke. Men dog kan der godt, der skal man alligevel ikke så fandes langt væk for, at der er lidt mørkt i hvert fald. Hvis man bor i København, så tror jeg, at hvis man kommer helt ud på den sidste metrostation på Amager og kigger sydover, så tror jeg, at der vil være ret mørkt. Men her, store dele af Jylland i hvert fald, og store dele af Fyn og Sydsjælland, der er rigtig mørkt. Men det mørke, det har jo også... Mørket har jo en fabelagtig evne til at skjule alt det, der er grimt. Og det vil sige, at det, der kommer frem, det er nogle helt andre billeder, og det er nogle helt andre stemninger, fordi man, når der er mørkt, så kan man jo ikke se. Det vil sige, så tror jeg, at man gør lidt ligesom blinde måske, og jeg ved ikke, om de gør det, men har en fornemmelse af, at de skærper de øvrige sanser. Altså, du bliver mere opmærksom på dufte og fugtighed og tørhed, og om der er og lyde og alt muligt andet. Og så bevæger man sig ud i noget, hvor man ikke er helt sikker, så man er sådan altid lidt spændt, når man skal ud i mørket. Altså sådan der, hvor der er mange, der skal bestige bjerge og alt muligt andet for at mærke adrenalinen pumpe i kroppen. Det kan man altså sagtens komme til at gå i mørket. Altså stil din bil ved en parkeringsplads og tvind dig selv til at gå ind gennem en mørk skov. Og lige pludselig så er der en ule, der hyler, eller der er et eller andet, der er en lyd i krattet, som du ikke kan lide. Du vil virkelig komme helt op på duberne, kan man sige, og være meget, meget opmærksom. Og hele tiden vil man jo tro, der er uhyre og alt muligt andet, ikke? Fordi alle historierne fra barndommen, de sidder der endnu. Og der er altid et spøgelse bag et træ, og der er altid nogen, der forfølger en. Ikke? Og jo mere bange man bliver, jo mere bliver man forfulgt. Altså, der sker det, at når man med de her nye digitalkameraer, de er så ekstremt følsomme. Og pludselig så finder man jo ud af, at man kan jo nærmest fotografere i mørke. Og det har jeg så prøvet at udnytte lidt, fordi jeg var vokset op med film,
Og der havde vi jo altså den maksimale hastighed på en film var vel omkring 1600 ASA. Og det vil sige, at vi skulle, og det blev meget grovkornet, hvis vi så skulle have et finkornet resultat, så skulle vi eksponere i timevis for at få et eller andet på filmen. Men alt sammen, at det så også meget spændende og interessant ud. Men jeg synes, det var meget sjovt at prøve at se, hvor langt man kunne gå ud i de her grænser i forhold til det her digitale, hvor meget, at man kan vise, at det der mørke. I virkeligheden, så skal man jo, altså, det jeg godt kan lide ved mørke, det er, at det slører en hel masse detaljer, som er, som man kan sige, er uinteressante i den fortælling, hvor du fortæller mørket. Fordi der skal du kun se lige lyset på en gavl, så ser du den gavl, så ser du proportionerne på den gavl, og så ved du faktisk, at du er i Danmark. Det er ret interessant, fordi vores byggestil, jamen det er, den er baseret på nogle helt bestemte proportioner, og de er meget genkendelige. På det samme med vores, hvad skal vi sige, med vores bevoksninger og vores landskab, så ser du også nogle silhuetter, du ser sådan nogle svage formationer i landskabet, hvor meget af det, der er grimt, det kan blive kamufleret, og så har du sådan ligesom formen af landskabet i stedet for. Det har været ret interessant, og så har jeg også mødt en hel masse dyr ude i det der mørke. Og nogle af dem er meget sjove at møde, men det er ikke, altså man kan godt blive lidt skræmt, når man pludselig kommer der en fiskehaj baskende hen, lige hen over hovedet på en i mørket, og skal altså bo lige de træ, der er bagved dig. Så kan man godt lige få hjertet op i halsen, eller når man står ved halv sø for eksempel, ikke? Og fotograferer man skarven, der bor der i kolonien, og så pludselig så kommer der et skrig og en ule, du kan bare mærke. Du kan bare mærke, at vingerne har været så tæt på dig, så du kan mærke luftbølgerne i håret og i huden. Så kan man godt blive rigtig, rigtig skræmt. Og det er faktisk ret sundt og meget godt en gang med at blive lidt skræmt. Man får sjældent det, man egentlig forestiller sig, man skal have, men jeg har fået noget andet. Og jeg tror, at det andet, jeg har fået, tror, det er rigtig godt, faktisk. Der er nogle konturer i landskabet, så de er meget genkendelige, selvom mørket har udvisket alle detaljerne. Så ser man sådan lidt på samme måde, som du nogle gange ser en, sådan for eksempel Hammershøis billeder, ikke? Altså, hvor det bare er, det er lys og skygge og ikke ret meget andet. Det ser du lidt her i konturer, tror jeg. Det giver et eller andet. Men altså at gengive den der kulde og den der vind og det der vejr, der er derude, det er svært. Jeg tror ikke, der er nogen, der forbinder det med sådan et vejr, når de ser billedet. Det kan godt være, at det bliver lidt for idealiseret. Se morgen, der kommer den der, det ser skide godt ud. Men nu skal jeg ud igen, kan jeg se. Mit udgangspunkt er altid rummet, som billederne skal optræde i. Distancen, som billederne skal ses fra. De indbyrdes relationer. Det er derfor, landskabsbillederne er store. Det er som vinduer, du går hen til. De er 1x1 meter. Du står foran dem, og du på en måde, når du kommer ind i et rum, du ser billederne langt fra, så kan du se, du kan aflæse. Nå jo, men det er en horisont, der er et landskab. Det er først, når du kommer helt tæt på, at du kan se, hvad er der så i landskabet, og du på en måde oplever den forskel, der er fra et vinterbillede på Fanø til et efterårsbillede på Læsø. De gule, den sådan gule, fugtige tone på Læsø til den helt hårde sådan sne-tonalitet på Fanø. Det kommer først, når du er helt tæt på. Og hvorimod de sort-hvide bybilleder,
Dem kan du aflæse på afstand, som værende noget, du godt ved, hvad er. Du ved godt, at det er noget by, noget urbant. Og det er først, når du kommer tæt på, at du begynder at se forskellene og lighederne, og kan se fra det ene sådan byfragment til det andet fragment, at det er de samme elementer. Det er døre, vinduer, tagudhæng, teglsten, og så kommer den aflæsning. Så det er på en måde måske også den dialog, der er imellem selve tavlen, altså den samlede sådan ophængning af farve og sort-hvid, og den virkning, det har i rummet, som interesserer mig. Hvis man kigger nøje efter på billederne, så er der de her forskellige lag. Og det er måske det at dvæle længe nok ved et billede til at opdage det, som man umiddelbart egentlig ikke troede var en del af billedet. Og det er måske det der mikrolag. Altså i det ene billede kan det være myreture. I et andet billede kan det være knivmuslinger. Det ser ens ud. Men når man så dykker helt ned i billedet, så opdager man, at der er alligevel en masse små forskelle, og som tilsammen skaber det her, sammenhængende landskabsrum. Og det er på en måde måske det at gå ind og ud af de her opmærksomheder. Altså opmærksomheden ved det, som i første øjekast ser meget forskelligt ud, og man hurtigt tror, man kan aflæse, men alligevel, hvis man dvæler, kan opdage noget nyt i hver gang. Jeg tror, det, der er nyt for mig i den her serie, det er, at jeg arbejder med farve og sort-hvid. Og det kom så egentlig nok af, at jeg startede med at arbejde i byerne i sort-hvid. Og det synes jeg er, det har en kraft, det at arbejde med det sort-hvid i byerne, fordi at det på en måde ligesom massiver, det er som en form, det er som... der virker det som, at det sort-hvide, altså selve mediets hårdhed, fanger det, som jeg er efter i byerne. Og det startede jeg også med at arbejde med ude i landskabet, men det synes jeg på en måde ikke rigtig fungerede på samme måde. Det var først, da jeg begyndte at arbejde med farve på om vinteren, at jeg så, at der var egentlig noget i farvebillederne, som medierede den form for både sådan råstyrke og også... det atmosfæriske, som kom frem. Jeg starter med at have en idé. Efter 4 gange eller 5 gange, man har været ude, så tænker man, hvordan skal det her på en måde sådan udvikle sig? Jeg må tro på ideen, jeg må prøve på at gennemføre, jeg må prøve på at køre det igennem. Og så først efter netop 24-26 billeder, så kan jeg træde tilbage og lade billederne begynde at arbejde lidt for sig selv. Det er for så vidt bybilleder. Man kan sige, at landskabsbillederne er mere en sådan en sammenvævning af landskabstyper. Altså der er det jo mig, der går ind og vælger, jamen, hvilke øer vil jeg besøge, hvilke steder er det, jeg vil inkludere i projektet. Og man kan sige, omkring landskaberne, så er det måske mere det, at jeg nok har fået, jeg vil ikke sige bekræftet, det er forkert ord, men der er nogle ting omkring de landskabsrum, som har en betydning for mig, som jeg har fået, kan man sige, sådan tydeliggjort. Hvorfor det er, at de er vigtige for mig. Og det er netop måske også, jeg bor inde i byen, jeg har nogle andre dagligdage. Altså, så det, når jeg så står ude på en stor sandvade ved lavvanden, så slår det mig med en enorm kraft. Selvfølgelig fordi, at det er så stor en kontrast til det liv, jeg lever, og den, kan man sige,
by, som er en del af mit liv. Uden for byerne ligger det her store landskab. Forskellige steder i Danmark så ligger der forskellige landskabstyper, men de ligger tæt på byerne. De ligger sådan ind i byen, kan du skimte landskabet udenfor. Så den kobling mellem by og landskab, den kom sådan ret hurtigt, at det var sådan set de to poler, jeg var interesseret i at arbejde med. Det ene, som netop var det store, hvad skal man sige, monumentale, tømte landskab, som rummer en kraft og en reserve i forhold til, når man tænker sådan fremtiden. Og så de her byer, som på en måde har mange af dem stadigvæk store rester af noget, som egentlig er sig selv. Altså det er ikke blevet ryddet op, eller det er ikke blevet saneret, eller det er ikke blevet poleret. Altså der er en slags råhed inde i byerne, som modsvarer råheden ude i landskabet. Tre højre. Tre venstre. Kirketårn højre. Kirketårn venstre. Flagstang højre. Mast højre. Venstre. Jamen, jeg fotograferer med min iPhone. Min iPhone er min notesblok. Men iPhone-filer er jo små, så derfor, hvis jeg tager noter med min iPhone, så får jeg ikke notater om den stoflighed, eventuelt, eller den skarphed, for eksempel, som det færdige billede vil lave. Jeg har altid arbejdet med meget store billeder, helt op til 2,5 meter i bredden. Og det siger sig selv, at skarphed og stoflighed spiller en rolle i så store billeder. Den fornemmelse kan jeg ikke få, når jeg fotograferer med min iPhone. Så derfor er jeg begyndt at stykke mine billeder sammen af flere iPhone-billeder. Så når jeg kommer hjem i computeren og lægger dem sammen, det er ikke fordi de skal passe fuldstændig, men når jeg lægger dem sammen, så får de den størrelse, og så har jeg en meget klar fornemmelse af stoflighed og skarphed. Altså, da jeg først besluttede mig for, at Bornholm skulle være mit område, så skulle jeg jo indtage Bornholm. Jeg skulle jo ligesom have Bornholm i blodet, så jeg fik fat i en lille lejlighed i Svaneke. Og så tog jeg til Bornholm en gennemsnitlig 3 døgn om ugen. Og så begyndte jeg simpelthen en udskillelsesproces, en destilliseringsproces. Jeg begyndte at køre rundt på Bornholm for at få en fornemmelse af, hvad var det? Hvad var det for et samfund, jeg var kommet til? Hvad kunne være interessant for mig at forske mere i? Altså, fordi jeg opfatter mig i forbindelse med den her opgave som en visuel antropolog. De erkendelser, man får efterhånden, skal man jo helst kunne omsætte i et billede. Og det, der sker, når jeg kører rundt fuldstændig manisk, gentagende, rituelt, de samme ruter igen og igen og igen. Jo flere gange jeg kommer forbi de samme ting,
jo mere markant vil de ting, der kalder, træde frem. Altså, der er meget, meget stor forskel på at opleve som person, og så hvad der virker som billede. Altså, nogle gange har man en oplevelse som person, som fylder meget i en, men som umuligt. Situationen kan ikke omsættes til et billede. Men hvis man synes, at oplevelsen må være relevant for andre, så må man finde en måde at skabe et billede af den oplevelse, man lige har haft. Nu skete der jo det, at den her rituelle gentagelse i mine ture rundt og rundt på øen, så begyndte hækkene, øens hække i byernes udkanter, at manifestere sig. Jeg begyndte at fornemme, at de der hække, de ville mig et eller andet. I begyndelsen vidste jeg ikke, hvad de ville. Men jeg begyndte at fotografere dem. Altså, det vil sige, at jeg begyndte at arbejde med dem. Når man fotograferer noget, så begynder man at arbejde med det. Så tager man det ind. Så undersøger man, hvordan noget tager sig ud på fotografi. Og i den proces faldt nogle ting på plads. Jeg kunne lige pludselig se, at jo længere ud i yderkanterne du kom, jo mere velklippede og monumentale blev hækkene. Og når man arbejder så intenst, som man gør i sådan en proces som den, jeg har været igennem, så skærper man jo sine refleksioner. Og pludselig stod det klart for mig, at mennesker har et stort behov for at sætte en markant skel mellem natur og kultur. Hej. Du skal se, jeg har fotograferet din hæk. Nu er den der. Det er den. Det er flot, ikke? Ja. Det er faktisk meget flot. Ja. Prøv lige at komme ind og se her. Ja. Nå, det sådan er huset. Så huset. Wow. Dengang er jeg tøftet. Wow. Og den så en strand nede. Ja. Der var gærnbarner, hvor det brede silagærn ud på gærnbarnet. Og hvornår var det? 59. Ja. Og der var der hvid sandstrand hele vejen herhen. Og hvornår er den der pipeline bygget? Det er en træbro. Ja. Det er gået til der cirka 175 meter. Fordi der er for lavt til havnen. Ja. Det der ligger der nede, de stensætninger der, det er den gamle havn. Ja. Men hvor gammel er den hæk? Omkring 80. 80? Ja. Og det lille træ, er det et bonsai-træ? Nej, det er bare en almindelig rosentårn. Det er bare en rosentårn? Det er opstammet rosentårn. Okay. Ja. Det er fordi i min computer så hedder billedet bonsai. Nå. Fordi jeg ser et lille træ som bonsai. Nej, det er en rosentårn. Men jeg tager lige et nyt billede nu. Ja. Og så må vi se. Ja. Tak for hjælpen. Jeg beder. Min baggrund er jo som humanistisk dokumentarfotograf, og jeg har igennem en periode på over 20 år primært fotograferet mennesker. Jeg har skiftet mit fokus. Nu fotograferer jeg mere spor efter mennesker. Og ofte er det jo sådan, at på de tidspunkter af dagen, hvor jeg fotograferer, er folk ikke hjemme, så jeg føler, at jeg har sådan a license to kill. Mit ærne er almen menneskelig vigtighed, så derfor kan jeg faktisk godt tillade mig selv at gå ind i en have uden at nødvendigvis at spørge, men det er jo klart, at hvis naboen er hjemme, så må jeg lige sige, at jeg ikke er en indbrudstyv. Altså, så jeg er ikke en menneskeskræmt fotograf, men jeg arbejder tit i områder, hvor der ikke er nogen mennesker. Når jeg så går ind i de her haver, så må jeg jo tro på, at jeg har ret til at være der, fordi jeg ikke har spurgt. Og nogle gange er mit udstyr altså ret omfattende, fordi jeg stiller nogle store blitzanlæg op, og jeg stiller mit store kamera op, og jeg er i den grad til stede. Det er jo ikke min lille iPhone, jeg bruger. Altså, jeg er virkelig en udrykning, altså et filmsæt. Nogle gange vender jeg så tilbage til de her mennesker, som hvis hække jeg fotograferer.
Og de møder er helt vidunderlige. Fordi at de mennesker har sjældent set deres hæk på den måde, eller de har aldrig set deres hæk på den måde, jeg har set den. Altså, har hækken en helt praktisk funktion. Altså, det kan være en beskyttelse mod vinden fra havet. Det kan være en markering. Men jeg kommer jo lige pludselig og ikoniserer deres hæk. Altså, og løfter den ind i en anden forståelsesramme. Det første, jeg forestiller mig, når jeg finder et sted, jeg kan mærke, at her er der noget særligt. Noget, jeg kan mærke, at jeg har en forbindelse med. Og om det er en barndomserindring, eller det bare er et sted, hvor jeg føler, at jeg har det godt, eller her mærker jeg, at der er en samhørighed med den natur, jeg er i, så starter jeg med at være stille. Jeg prøver at være så stille, som jeg kan, for at mærke stedet. Og jeg gør ligesom det, at jeg kigger mig rundt lige så langsomt i det her landskab, jeg står midt i, for at finde ud af, er der sådan også noget af det her, der kan fungere som fotografi? Fordi en ting er jo, at jeg står og mærker de her ting, men jeg skal også ligesom kunne finde et billede. Jeg er fotograf og billedkunstner, og jeg skal finde, at der er noget i det her sted, hvor jeg også kan lave billedet. Og det er der langt fra. Altså, der er mange gange, jeg går forgæves, men der er også mange gange, jeg siger, nej, det er her, så prøver jeg at lave et billede. Nej, det fungerer ikke rigtigt. Så er det bare en lille drejning. Og det handler, for mig handler det i virkeligheden om, at jeg prøver at stille mig til rådighed for stedet. Altså, jeg er det her sted, og så ser jeg, hvad det sted giver mig. Altså, der hvor det bliver dårligt, er der, hvor jeg forsøger at skabe noget. Altså, jeg skal i virkeligheden bare lytte efter og se, hvad det her sted kan give mig. Og ud fra det her sted, så prøver jeg så at hvad kan man sige, at lave et billede, altså at formidle den oplevelse, jeg har, men det er faktisk stedet, der giver mig tingene, frem for det er mig, der skaber tingene på stedet. Tjekker lige, om tingene er op. Sådan der, og så står jeg sådan set, står og mærker efter og kigger op og så, jamen, nu har jeg ikke set det her. Det vil jeg gerne have som et højformat billede. Jeg vil gerne have toppen med der. Sådan der. Den tror vi på. Så skifter jeg min søger ud med mit digitale bagstykke. Så gør jeg lige det, at jeg skyder den en tændt lyser, en backup på den, ja, jeg skal lige se noget, det ser også fint ud der, godt ved at lave det en tændt lyser endnu. Og jeg synes ikke, der er noget specielt mystik i det, altså det er jo bare at stå og observere, vi kan alle sammen mærke det, hvis vi tør at være stille, og det er jo en ret svær øvelse i det her samfund, hvor e-mails stikker ind på mobiltelefonerne, og der er connection hele tiden, så er det faktisk rigtig godt at prøve at stå og prøve at være til stede over for natur, over for arkitektur, over for de mennesker, man møder, og prøve at være til stede og se, hvad er det for en udveksling, man kan få, og hvad er det for nogle ting, hvad er det for nogle tanker, andre mennesker sætter i gang hos en, hvad er det for nogle tanker, man får, når man står i en skov. De ting interesserer mig. Jeg elsker at fotografere med film, fordi der er den der mystik om, hvad der nu sker, og den usikkerhed, der er ved at filmen, at man ikke er, hvad kan man sige, er helt klar over, hvad man har med hjem. Men samtidig så kan jeg også rigtig godt lide det her moderne, digitale, og nu er kvaliteten blevet så god, at jeg faktisk ser det lidt som polaroid, og så fremkalder det i computeren derhjemme, men samtidig elsker jeg så at bruge de gamle kameraer, så det er faktisk en perfekt kombination for mig at arbejde sådan her. Så, det er jeg glad for det her. Næste billede pakker jeg lige sammen.
gør det, jeg altid lige gør kameraet parat til at se i, hvis jeg skulle finde motiver. Og så har jeg noget med tæt skov. Specielt nogle grantræer og nogle stammer, som jeg har herinde, som altid er et yndet område at gå ind og lede og mærke. Lyset, der emmer, altså der er sådan diffus lys, og måske emmer, det ligger sådan og emmer, det er ikke helt klart, men lyset ligger sådan og diser dernede af, som giver sådan en uklarhed i det, men samtidig en rigtig god feeling. Så de der røde mærker på nogle af træerne, som også er lidt interessant. Så det er først, når jeg er færdig med at fotografere, jeg hører fuglene synge. Altså, jeg hører ingenting, når jeg fotograferer. Det er ligesom det er helt væk, underligt. Og lige snart jeg er færdig, så pipler lydene frem igen. Og måske er det bare, fordi jeg koncentrerer alle mine sanser til øjet, og det er til at stå og mærke altså billedet. Altså, jeg har sådan en fornemmelse af, at jeg sådan forsøger at finde samme hjerteslag eller samme puls som det, jeg står og ser på, som jeg kan mærke. Jeg skal ikke blive for religiøs eller for underligt, men det er sådan, jeg forsøger ligesom at finde en samhørighed, en puls, noget, der rammer mig, og det er sådan, det gør det her. En kunstig situation, mens du står ved at filme, men det er der alligevel.